så er vi til tredje afdeling af DFSU Danish Tour. Denne her gang er det Vojens Open, som spilles i Vojens. Med igen i kommentatorboksen har jeg Rasmus. Hej Rasmus. Hej René, tak fordi jeg var med. Ja, tak fordi du gider endnu en gang. Vi skal se de her fem smukke unge mennesker her. Thomas, Silas, Simon, Julius og Martin Milne. Thomas, som jo startede kanon ud med en 11 under runde i første runde. God slag her. Brandvarm der, ja. Ja. Men en del spredte scores faktisk på leadcardet, hvad det lige ligner. Ja. Og vi ligger herude på hul 1. Det er par 3 hul, 88 meter. Og der er egentlig ikke så meget her. Vi ser rigtig mange, som bare kaster noget hejserværk og forsøger at crashe ned mellem træerne og på en eller anden måde ligge ind til et pot. Det skal siges, at den her video her, er der en lille fejl, fordi at jeg kom til at glemme at kopiere nogle filer af det ene kort, så på de første to huller ser vi ikke nogen pots, og vi ser kun catcam-vinklen. Og tak til Jonathan i øvrigt, som stillede op. Jonathan, som hvis kameravinkel vi ser her, har aldrig filmet discgolf før, og har ikke rigtig nogen erfaring med at filme, så jeg synes, han gjorde det meget godt. Det er i hvert fald det, vi lige nøjes med de første to huller her. Desværre, ja. Altså, vi kan se dig filme nede ved teepadden. Ja. Så vi tænker os til det. Ja. Ja, her så vi både, vi så Thomas. Thomas han gik med hejserlinjen. Silas han prøvede at køre lige på, og det gør Simon også her. Rammer. Ja, så desværre er de træer, man lige skal igennem. Julius, jeg går med hejseren her. Og det er den som... Og der er han ved at, der er han simpelthen ved at ramme Jonathan. Jonathan er iskold. Det er en vigtig egenskab hos en catchcam mand, at man er stenkold. Og vi ser Milne her kasse over i venstre side. Vi så ikke nogen pots, så vi går direkte videre til hul 2. Par 5, 250 meter. Det her, det er faktisk for hul 2, så er det banens sværeste hul. Og det er det, fordi der er så rigtig meget OB på begge sider, både venstre side og højre side og bag kurven. Man skal fra 10 skal man egentlig ud igennem et lille gap, og så lave et godt placeringsskud. Og så kan man... Nogle de går efter kurven, andre de tager lidt mere stille og roligt. Så det er et svært hul. Ja, og det er sådan et hul, hvor nu blæste ikke... Der var lidt vind, kan man se på træerne, men det er ikke sådan, at det blæste sådan helt lige så meget, som det kan gå i Vojens. Men det er sådan et hul, hvor selv en lille smule vind altså hurtigt kan trække disken ind i OB'en i venstre side. Ja, det er. Nu siger jeg, det var runde 2's sværeste hul. Den spillede 5,29, så den spillede over par i runde 2. Ja. Det er, det tror jeg, det er udelukkende, det er på grund af OB'en simpelthen. Vi får se her, om Julius han tester OB'en af. Ja, han er desværre OB driver her. Vi får ikke lige lov til at se, hvor den landede henne, men jeg er relativt sikker på, at han var OB. Og det er Milne Aarhus. Ja. Og det er så, det andet skud her, hvor at hvis man laver et rigtig godt drive, så kan man... Ja, man kan godt kaste op til kurven, man ser nogen forsøge det. Men ja, der er sådan lige sådan et relativt stort gap, man skal igennem, men man kan meget hurtigt komme til at fade ud i OB. Som vi ser der. Den er meget tæt på. Og der kommer en der. Det var også i Vojens, hvor det var første gang, vi prøvede det her med også at have kommunikation mellem mig og CatsGame-gutten. Og det resulterede, det gav egentlig faktisk et meget godt resultat. Problemet er selvfølgelig bare, når Jonas ikke har nogen erfaring og ikke lige ved, og nogle gange skal han lige holde kameraet på et par sekunder mere. Men det gjorde han meget bedre i runde 2. Og runde 2-videoen taler vi ikke om endnu. den kommer i næste video. Der er en anden sørgelig historie der. Men for Renés skyld, så når man er her, så gå lige ned og like videoen. Det vil være. Bliver René glad for. Det vil jeg sætte pris på. Tak for det. Men vi ser nogle fine indspil her. Der er selvfølgelig, der bliver flyttet med OB'en igen, desværre. Og her... Ligner faktisk nærmest Silas, han kaster for kurven, men går lang OB. Ja.
snyder lidt. Thomas her rammer lige, hvor man skal ramme, og så ligger den ellers bare stille. Ja. Ja, vi ser dem som sagt ikke pot. Hul nummer 3 spilles som et par 3 hul, 130 meter. Nu bliver der filmet fra den gamle hvide tee, men den er faktisk rykket lidt frem og netop reduceret til et par 3 hul, så man nu kan angribe kurven lidt mere aggressivt fra den lange tee. Og ja, det er noget, der er gjort af sikkerhedsmæssige årsager. Man har sådan lidt tight green heroppe, og ender man kort venstre, så er man i problemer. Og det samme også i højre side, men kort venstre er jail. Ja, her der kommer vi nok til at se, fra ud over Silas kommer vi til at se nogle høje hejelserkast, hvor de egentlig bare gerne vil, ja, højt op i luften, og så fadet ind mod greenen. Ja, meget beskyttet green, så det handler om at lave et godt kast. Ja. Og der er hele 2 spotter på det her hul her, der til at sørge for at finde. Det ligner, at Silas lander rigtig godt der. Så skal vi se, ja, Julius han gør det der med at gå lige lidt tættere, men kommer så til at kaste, hvor er langt venstre, ja. Ser det ud. Ja, han ender næsten, ja, når man står der hvor Jonas han står, så ligger han pinhej til venstre for kåren. Ja, det vi ser milde her, det er, at det er sådan den klassiske fejl med, at man kommer simpelthen til at kaste for lige, og ja. Disken flipper op og flyver for langt, og så ender man altså ikke noget dybt noget. Og fra nu af har vi begge kameravinkler med igen, så... Ja. Skal vi se, om Silas vil ligge her på lige cirkel 2. Så lige, ja, højre side der. Og det er Julius' drive her, det er jo egentlig meget fint, men der er selvfølgelig lige lidt træ, han lige skal lænse udenom. Ej, ja, sådan, ja. Det er sådan en, der gør, det gør lidt ondt. Det gør... Ja. Og det er super flot på, der er Simon her. Den der, så det er rigtig flot. Lige på kanten har været highlight top, men... Jeg håber, der kommer nogle highlight spots. Ja. Nu skal du ikke sige noget. Jeg har jo set det flere gange. Men ja, de får tabet i og ruddet op. Der bliver ruddet lidt op her, ja. Vi kommer over til hul 4, par 3, 71 meter. Banens letteste hul. Det er lige, man skal kaste over den her sø her. Og så står kurven egentlig bare over på den anden side. Der er sådan et træ, som man ser på venstre side, som kan være lidt i vejen. Og så er der ellers OB. Bagved, op på stien, og så selvfølgelig nede i vandet. Ja, plæde her, det er at kaste en overstabil potter, måske midrange for nogen, og så egentlig bare, ja, komme op til greenen. Vi ser Simon her gå med den høje hejser, og ja, han lader bare lige hvor man skal. Det er sådan et hul, som godt, når det de dage, hvor det... Thomas går lige lavt her. Men det er sådan et hul, hvor på de dage, hvor det blæser rigtig meget, der plejer det at blæse fra højre side fra tee. Der kan man ikke nødvendigvis mærke, at det blæser på selve teen, men lige så snart disken kommer ud over søen, så kan de godt blive løftet og slynget ind i træet. Ja, og her ser vi nok Martin kæmper sig igennem, og så lander den i det gode græs derovre, som egentlig bare stopper disken. Ja. Vi har Julius her, ja, ligger den så bare stille og roligt op. Og her, hvis man kaster i vandet, så har man en dropzone pot, som er en, jeg synes det er en god dropzone, fordi den giver en fair chance for at redde paren. Og dem ser vi en del af, de der par saves. Ja, så er det bare clean up her, birdie. Må ikke de tager birdie alle sammen, det vil være mærkeligt andet i hvert fald. Så skal det være, fordi Silas han misser kurven, når han lægger den ned i kurven. Lad os se engang. Spænding. Der var den. Han gør det. Ja, det er et highlight. Og han tager CTB'en på den her også i øvrigt, så den er skal det lige markeret.
Næste hul, det er hul nummer 5, par 3 meter, par 3, 62 meter. Det er sådan et, ja, det ser lidt rodet ud på dronen, men det, der er ligesom sådan to fairways, man kan kaste ned af. De fleste vælger at kaste en forhånd, men der er også sådan en anhejs og baghånd derned, som også kan resultere i noget rigtig flot. Men ja, man skal holde tungen i munden. Ja, vi kommer op. Det her hul ligger rigtig meget til den forhånd. Fordi man netop bare skal slippe flat og så bare lade den fade ind mod kurven. Selvfølgelig for Silas, så ja, kaster han bare slidekode forhånden og venstre hånden. Ja. Milde han kører potter turnoveret. Det er så flot, som det kan virke. Ja, det er det godt nok. Det virker bare. Julius her kommer måske lige lidt for tæt ind. Og ja, ender lidt dybt. Det ligner Thomas. Ligger han lige kant af cirklen måske. Og ja, den kommer ikke helt op, så det efterlader ham stadig Simon lige med et ordentligt stykke tilbage. Ja. Lige kilde lidt kæder der for Julius. Julius, ja. Og Simon. Og Simon også. Og Julius ikke. Aha. Ja. Det er ikke det, vi normalt ser fra Julius, det her. Det er det. Nej, og den kommer. Det her, det er sådan, når man ser det her, jeg taler af personlig erfaring, det kan ødelægge ens runde rigtig meget. Ja. Altså, der er ikke noget værre end at stå på et frem og tilbage. Og jeg ved heller ikke lige helt, hvad der sker med Simon, fordi Simon plejer heller ikke at være manden, der trækker dem ud til siden der, men der er åbenbart et eller andet i den runde her. Ja. Og Mille fik lige sagt også, at han er glad for, at hans pot ikke var længere. Ja, det. Vi kommer videre til hul 6, par 3, 106 meter. Det er et tunnelskud, hvor man egentlig bare skal ned igennem tunnelen her, og så kommer kurven lige lidt på højre side. Nogle de tror, man skal mere til højre, end man egentlig skal, men det skal man ikke. Man kan faktisk bare godt kaste lige ud. Og så er der en masse træer hernede ved, i starten af green, som man lige skal møre sig igennem. Det er virkelig fik det fedt hul. Ja, det var. Jeg gik sammen med nogen derude til under opvarmning der fredag, og det var kommentaren netop, at det er et ligekast, man skal lave. Man skal ikke tynde den over til højre, som man godt kan få en del til at tro. Og slet ikke kaste den forhånd, fordi så ryger man dybt ned i snavset til højre. Ja, fordi når man står på tipperen, det er sådan kurven, den er, man kan ikke helt se den ordentligt. Man kan sådan lige fornemme den lidt. Så det er derfor, man godt kunne tænke sig til det. Men indtil videre, så prøver de i hvert fald at gøre det helt rigtigt. Vi så Silas i hvert fald, han kom godt derned. Og her kommer, foran. Og der ligger man der. Altså de her små træer, der ligger kort højere, de fylder mere, end man sådan lige tror. Ja, det er lidt jail time, hvis man kommer derind. Og Julius får trukket den lidt over til højre, men ender egentlig okay igen. Jeg ved Sil, at Julius han kan jump på det. Ja. Ja, han. Hvad det er for dem, der kender Vium Park for eksempel, der jump på der han halvdel af hunderne. Altså. Det er en god egenskab her. Helt sikkert. Det er bare layup city, vi ser nu. Milde her nok med det første reelle bud. Ja, det går lidt ned ad bakke.
ikke? Men når man står derfra, så kan jeg godt forstå, at man er lidt forsigtig med det hele. Og siger, at jeg rammer top grand. Og Julie er så glad bare for at tage sit par. Det kan jeg godt forstå. Ja. Det... Jeg tror, at han er glad for potter lige virket lidt. Ja. Ja, de rydder op. Ja, en såkaldt lane frame, men det gør også noget. Det kan det. Så er vi på hul nummer 7, et par 4 hul, 155 meter. Vi starter med at have sådan en ret smal... Ja, der er sådan en snyde fairway i venstre side, og så er der så den fairway, dronen flyver nedad, som langt de fleste spillere går efter. Og i drivet gælder det egentlig bare om at komme så langt frem som overhovedet muligt, så man har et så clean up shot som overhovedet muligt op til kurven. Og det, man starter med at kaste det ned ad bakke, og så går det lidt op ad bakke igen til kurven. Ikke sådan særlig meget op, men dog en lille smule alligevel. Og der er super tight ind til højre, og der kan også godt være lidt snavset ud til venstre. Der er i hvert fald, når man kommer nedad, nu ser vi Silas, han, når han ligger der, altså der er meget tight. Ja. Der er ikke, der er ikke meget gear i hvert fald. Milne her igen ved at skyde Jonathan ned, men Jonathan er iskold. Det er dejligt at se. Jeg tror, at han kommer til at slippe den for tidligt, og desværre ramme i de tidlige træer. Hvordan er der nogen, der siger blæder os nærmest her, at det nogle gange kan være bare at kaste en tilt rigtig hårdt? Ja, altså det har jeg set rigtig mange gøre, at kaste en tilt og faktisk allerede kaste ned i en hejser så hårdt som man overhovedet kan i den, ned ad den linje, som vi så i Julius kast her også. Fordi så, ja, så kommer den, så den smal, disken gør sig smal, og så er der jo mindre chance for, at man rammer træerne. Ja. Ja, det er flot det der. Ja, for indtil ligger ikke rigtigt til at kunne indkæmpe kurven herfra. Lige nu der kaster de for at komme rundt om hjørnet, for at komme op til kurven. Det vi ser Silas her, det at gøre her, det er, at han kaster simpelthen straight igennem snavset, og han rammer pinden. Jeg har Jonathans vinkel af det, men han ser aldrig disken, fordi han forventer, at han kommer rundt om hjørnet. Det var lidt en overraskelse for os begge to, desværre. Men han rammer simpelthen pinden, og så ender han lidt op til højre for kurven, det ser vi lige om et øjeblik. Julius her med et ellers meget fint indspil, men... Ja, det er tæt på. Selvom træer siges at være 90% luft, så er træerne i Vojens, altså... Jeg synes, de virker bredere end andre steder i hvert fald. Jeg ved ikke, om det var mig. Ja, det er som om de er lidt tykkere. De fylder lidt mere. Ja, Julius, han kommer også til at slippe lidt til højre der. Skal vi se, om Simon, han kan rette lidt op. Kan han det? Desværre ikke. Det var simpelthen der Silas havnede i sit upshot, og havde egentlig et birdie putt, men... Det havde også været vanvittigt at tage birdie derindfra, vil jeg lige sige. Det havde været en fed birdie. Ja, det havde absolut. Det. Speaking of birdies, Mille får sat sin her. Så må det være for et par. Helt okay. Det er det. Helt bestemt, ja. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad der sker her. Altså, vi har jo set nogle spit-outs, nogle reelle spit-outs, og så har der simpelthen været de her airballs. Ja. Og jeg kan jo allerede sige nu, at man kan godt mærke det lidt på stemningen på kortet, at det er ligesom, om de ikke rigtig helt stoler på hverken kurven eller sig selv til sidst. Ja, det bliver lidt presset. Vi tager hul 8. Par 3. 77 meter. Banens anden letteste hul. Det er... Ja, en lille chipskud i forhånd eller en baghånd turnover. Og så er der ellers bare en masse OB på venstre side og så bag ved kurven.
Og misset det er selvfølgelig ikke at kaste OB, og ellers så vil man helst ikke gerne ind i krattet derinde til højre. Men ja, ram det her lille det her gap her, så er egentlig bare kom der ned af. Vi ser Milne her faktisk, ja. Ja, kast mod gården, og ligger så flot. Stille Ace-run og ender også heldigvis safe. Og det er også sådan, at når det blæser i vågen, så blæser det som regel fra venstre side her, så det der baghåndskast kan blive hjulpet af vinden. Det er vi ser, ja. Silas har kast bare ind i bullseye. Og det vinden kan gøre, det er, at nu Julius Hamer ligger på fairway stadigvæk. Der her ser man faktisk, at ja, Thomas kan mærke vinden, så han kaster godt ud over OB, og så ser man lige disken få et ordentligt skub til sidst. For jeg missede det er nemlig desværre det, vi ser Simon gøre her med, at man kommer til at kaste lidt for tight, og så ender man derinde. Ja. Og hvor det var Simon, ja, det var Simons lille run der. Jeg ved ikke, om jeg nævnte det i en anden tidligere runde. Vi har i hvert fald snakket om det. Off mic, eller hvad man siger. At Thomas Rosenlunds pot, jeg synes, han har en sådan speciel potestil, hvor det ikke virker som om, han bruger kroppen så meget til at give momentum i disken. Det virker sådan lidt ligesom om, at når man kommer ind i runderne, så taber han energi og misser lavt. Men jeg ved ikke, om det var ja. Mig. Jamen, jeg sad faktisk, jeg tænker lige på, da jeg så det der. Det lignede bare, han sådan stod helt stille, og så var det bare arm, der prøvede at gøre det hele. Hul nummer 10. Banens normale hul nummer 9 blev ikke spillet i turneringslayout, så vi går direkte til hul nummer 10. Et lille relativt tight 79 meter par 3 hul. Der er sådan en relativt åbenlys hejserlinje fra altså baghånd, højre hånd, baghånd hejser fra tistedet. Men der står altid nogle træer af vejen, og man vil gerne pushe frem stadigvæk også. I play er også det her forhåndskast, som Milne laver her, og det kan jeg også noget. Det er simpelthen i forhånd på Mr. Backhand. Helt absolut. Yes. Sindssygt. F5. Ja, det var det hul, Silas acede sidste år. Det passer meget godt, ja. Ja. Samme kast. Samme type kast i hvert fald. Ser også godt ud i år. Ja. Og det er sådan et hul, hvor... Altså man ser sådan en kast som det der Julius laver her, som egentlig faktisk kan være rigtig godt. Og så står der det der ene træ, med, der ligner sådan de der to fingre, altså victory fingre, der bare står og siger, nej, du skal ikke forbi her. Et godt placeret træ. Ja. Vi ser desværre Thomas ikke ramme sådan det første gap, man skal igennem. Simon får ramt noget dernede, og man kommer åbenbart heldig her igennem et lille, meget fint webshot her på Thomas. Så han kommer meget godt ud, ja. Simon med sådan en lille chip forhånd kommer op og, ja, burde gå redde par på den der. Og det står bare det der ene træ. Ja. Ja, det er jo sat til venstre for Julius, ja. Og det virker lidt ligesom om Julius desværre har tabt troen på sig selv der. Og det smitter åbenbart. Jamen når du siger, at du sagde, man kunne mærke lidt stemningen på det, og ja, hvis man desværre tager nogle lidt høje score i starten af runden, så ja, kan det mærkes nok højst sandsynligt lidt på kortet. Og her får Thomas simpelthen sat et meget fint langt pot her, og det blev til et new disc highlight. Lige uden for cirklen, må det være. Meget fint, meget rent. Det er selvfølgelig tak til Newdesk for at være Newdesk Highlight sponsor. Så er det ellers bare clean up her. Den er i, altså den er i. Ja, altså jeg synes det er mærkeligt, den der, at man ser en disk, der
altså der er på vej igennem kæderne og på vej ud over kanten på bagsiden. Altså selv med sådan en relativt stille bot, det er virkelig mærkeligt. Nå. Ja. Vi ser hul 11. Par 4, 158 meter. Det er en tight fairway nærmest hele vejen derned. Så det handler om at finde en god driver frem, eller fairway driver frem, og så få lavet det rigtig godt kast. Man vil gerne lande, ja, måske her omkring, måske lidt kortere end det. Og så skal man ellers bare få kastet op til den her meget beskyttede green her af en masse træer. Igen, synes jeg, et meget, meget fedt hul. Det viser, at man skal kunne noget fra 10'en af. Og det Silas, han kan høre, det er meget smart, det med at holde det lavt og få en masse gode meter på. Og det er måske, jeg ved godt, at folk hader, specielt i venstre hånd, havde udtrykket lefty holes, men for sådan en som Silas, som har godt styr på sin baghånd der, så ligger han jo faktisk til næsten perfekt til et venstrehånds upshot derfra igen, altså baghånds upshot. Ja. Men de andre selvfølgelig med nogenlunde samme distance, så har de jo en forhånd, der kan det samme også, så det er jo selvfølgelig ikke noget, der nødvendigvis kommer Silas 100% til fordelen. Thomas er med en rigtig lækker forhånd for 10. Ej, og så Men så er det desværre igen et træ. Nu prøver vi igen. Det ligner, han tager samme disk og egentlig bare prøver at eksekvere det samme casting antal. Det er tæt på, at det lykkes. Ja, det ser man også. Altså, hvis man kommer ud i siderne, ud i roughen, især i venstre side, så kan det være noget tykt noget at stå ude i. Ja. De har heldigvis tilfældet gode meter på, så... Og her havde Mellin lige stået sådan, nå René, hvad skal jeg gøre? Det sådan, det skal du ikke spørge mig om. Jeg tager ikke ansvar for noget som helst. Og desværre så, ja, nu sagde jeg jo godt nok, at det var et lille baghåndsupshot for Silas, ville have været nemt, men han går med forhånden, og det synes træerne ikke var jordent. Ej, hvor var det grimt, det der var. Ja, vi... Jeg siger ikke noget. Nej. Men Thomas... Den er i, og den laver vi lige til dig lidt igen. Læg lige mærke til vinduet i den nederste højre hjørne. Nu. Det er ikke tit, man ser en disk hoppe på kanten af gården og blive på den måde der. Det er fedt, når det sker. Ja, det er godt. Tak igen til Nydisk for at sponsere de her highlights. Det er godt at se, at der kommer nogle highlights tilbage igen i hvert fald. Vi ser især for Julius, så vi dem, at altså, der står de her, hvad er det, 4-5 træer, som bare beskytter kurven. Ja. Så det handler om at få sin putter rigtig godt afsted. Og det ser vi desværre, men det er lige kaldt indtil videre, at deres putter ikke altid lige kommer godt nok afsted lige nu. Men, lige får lov til at rydde op. Ja. Det er virkelig godt kunne være i for vores ting. Det gjorde den. Der var masser af kæder. Der er alt lige fra birdie til double bogey her. Hul nummer 12, par 4 hul, 142 meter. Det er, det er hul 3 i Valbyparken på speed. Forholdsvis smal fairway, og det gælder. Her der gælder det bare om at komme så langt som overhovedet muligt fremad. Skal man ind i miss og ryge ud i siden, så er venstre side ikke det værste sted at ligge. Men jo længere man kommer ned, jo mere plads bliver der mellem træerne. Der er jo selvfølgelig også den hemmelige fairway, også kendt som stien helt ud til højre. Nej, hvor er det heldigt. Thomas er fandme trukket. Altså, man så flot siger selv, ja, det er nok lidt heldigt, at den kæmper sig igennem der. Sige det så med hans. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er for en. Jeg bliver ved med at tænke den DD3'er, fordi jeg har set DD3'er i samme farve før. Men det er i hvert fald den samme disk, som han kastede med på Hultim og Høje. Jeg mener, det er en FD. Og det kan du ved. Det er en plejer at kaste på 10'er, nemlig. Det kan Silas selv kompensere noget i kommentarer for den for. Ja, Silas. Det må du godt lide. We have to know, man. We have to know. Men ellers så... Ja, det var da utroligt. Bitterne er på spil.
Og her ser vi Emilie med det der uheldige mis, og han ryger simpelthen helt ud på, jeg tror han ligger helt ud på stien, i hvert fald tæt på. Ud til højre herude. Ja, ja, ja. Vi vil faktisk have god tid, og... Det her det er også et af de huller, hvor... Altså det er high risk og high reward. Ja. Altså man kan, igen hvis man rammer den rigtig gode linje, så kan man lave eagle. Men det kræver også, at man laver et rigtig godt kast, eller man kan tage det meget stille og roligt og... Ja, få nogle gode meter på sådan hele tiden. Simon, fordi ellers så kan man hurtigt kigge, ja, ja. Til den ene side. Det går stærkt i hvert fald. Det går... Jeg kan godt stå lige og kigge den. Det gør ondt igen, det der. Men til gengæld så, det her kast, det er bare altså, helt sindssygt. Hold, ja, hold. Det er lidt ærgerligt selvfølgelig, han ikke kunne det første gang, men... Og Thomas er også... Meget, meget clean for Thomas at komme afsted der. Ja. Simon også rammer ingenting og ryger blæser forbi i gården der. Jeg siger det som en lang jump putt op til kåren. Der bliver klappet. Ja. Det er, man kan selvfølgelig bare æve så rigtig meget over de her... Ja, ubarmhjertigt de her kurve her. Ja, det... De er ikke helt tilfredse i hvert fald. Jeg tror lige, jeg tror det er en god bogeymil, der har været der. Ja, helt sikkert. Altså, upshotet derude fra stien, det er sindssygt. Det er tredje gang, jeg ser nu, og, så, ja. og det her putt, det var jo det, vi var rimelig enige om. Det, er sådan, det var lige på kurven, ikke? Og alligevel så... Det er måske lidt højere, men det er sådan en, den vil nok være i kurven sådan 8 ud af 10 gange. Og det er bare tredje gang, jeg ser sådan et putt i dag. Okay, nu... Simon har haft to misses, som skibet ud til højre, hvor de måske var lidt højt. Men ja... I don't know. Ja. De er i hvert fald ikke helt heldige. Det der er hul 13, par 5, 190 meter. Der er du skal ind rundt her, hvis vi følger drogen, så skal du en meget tight fairway igennem nogle op og ligge her ved nogle gaps, og så ind i kast over mod en mose herover, som der er OB. Der er en landingszone lige bag drogen nu, og så ind i op til den her igen, meget beskyttet green her. Det her, det er et... Det her huller, det handler rigtig meget om placeringskast. For meteren, hvis du rammer linjerne, så ligger du forhåbentlig de gode steder, og så er det ellers... kan hullet være lige til, men det er også et svært hul. Ja. Og det gælder om, altså i drivet, det er bare så langt frem som overhovedet muligt, og også gerne lidt venstre. Der er Jonas, han viser lige Thomas' kast der, men vi ser der noget af det i hvert fald. Vi ser nogle forskellige approaches her til. Og nu både Silas' altså den der baghånd flexshot og Simons forhånd her, er faktisk et okay play. Man må bare ikke ende for langt til højre dernede af. Men jo længere frem man kommer, jo bedre er det. Og træer, de står altid vejen. Det er lidt en specifik landingszone dernede, for i hvert fald at have det gode nummer 2 kast. Men altså heldigvis her, så er træerne sådan nogenlunde adskilt fra hinanden, så der er nogle små sådan smutbare hister her. Og hvis jeg siger det, så han gør det smarte, og han gør det smarte rigtig flot. Julius er med en høj baghånd rammer. Et træer ender godt. Det er okay. Det skal jo siges også, at det OB-område, de kaster ud imod for enden af det her hullet her, som vi ser Thomas kaste mod. Ja, generelt imod. Der er rigtig meget vand ude under den her turnering, så det er alt det her vand, der er selv uden for OB-området, er erklæret casual water. Men det er også noget, spillerne skal have i tanke, at man helst gerne vil
Man skal ikke få tæt på, på OB'en derude, fordi så risikerer man lige pludselig at ligge i vand. Og det godt kan være lidt træls at stå. Ja. Lige præcis. Jo, så er med et meget fint indspil. Burt ligger til et pot. Ah, lidt lav kontakt. Oh, og Silas. Lidt lav kontakt, men Burt har et look derfra. Men jeg synes egentlig, at de kæmper sig godt igennem det hul her. Jeg måtte ud og hente den der potter i mosen. Vil jeg da gerne med have nogle statistikker, så får han to, så spiller, spiller der ude af 4,9. Så nu skulle jeg udenom det. Grunden til, at jeg trak det ind i træet, var fordi jeg ikke ville ramme det, jeg ramte nu. Okay. Thomas med en rigtig fin, rigtig fin opsøg her også. Skal vi se om Simon har højtryk. Han giver den et bud. Det gør han. Ja, det ligner ikke helt, at Julius' finger har lyst til at sige, vil det han vil. I pottet desværre. Ja, det er også hjem. Ja, det er bare lege en myldebus. Det er så. Ja. Og man kan virkelig mærke, hvordan den kollektive stemning bare er på. Altså, de er solidariske i hvert fald med hinanden, men stemningen er bare... Den er på vej ned i et kæmpestort, dybt sort hul. Og jeg kan godt forstå det. Altså, ja. Imens så virker det til, at de sådan kan grine lidt af det. Ja. Så, altså, det der altid... Det var selvfølgelig, det var de mænd, der... Men jeg kan godt afsløre, at Julius i hvert fald, ud fra nogle kommentarer, der kom, mens Cameron ikke kørte, han har forladt den her turnering mentalt. Ja, det desværre. Kan man godt forstå. Ja, det er desværre, men jo, tak. Det er det, potting gør ved en. Ja, så har vi hul 13 A. Et af de nye huller, der lavede de Voyens. Vi så det første gang, jeg spillede til Danish Tour sidste år, hvor de her dronevideoer er jo derfra. Vi må ikke kløve det med dronen mere dernede. 110 meter hul, hvor der er en linje, men den er rimelig tight. Man ser både forhånd og baghånds turnover-kast her. Og der igen, der ligger rigtig meget vand midt på fairway hernede af. Det er ligesom om, der er lavet sådan nogle stier eller minibroer hen over nogle af de sommermåder, der er. Jeg mener, det her hul, det var det, der blev introduceret sidste år. Så det er også et relativt nyt hul. Ja. Okay. Thomas er det bare banket ned med den. Ja, altså her, det handler om at have en rigtig stor forhånd her. Som virkelig kan... Lige nøjagtigt fange der. Ja. Please. Ja, det bliver god. Og her kan man se, hvordan de har... De har lider også under alt det vand, der er kommet i vintersæsonen her. Ja, min lærer står lige på kanten. Men kommer flot op. Det er også meget fint indspil fra Simon her. Giver den en meget flot lille bud der. Til ja, det var bare, det var en fræk lille birdie at tage der i hvert fald. Vi har i runde 2 her, der er 3 birdies på 13 A. Ud af MPO-feltet. Ja. Så det er ikke mange birdies. Ja, det er ikke. Vi ser på det hul her. Der var lige en lille malfunk der kameramanden, han kom til at trykke på stop. Men vi fik på det. Ja,
vi fik det med. Vi har hul 14, par 4, 165 meter. Der er det her linje her, man skal igennem, hvor man ender ned i en landing zone, og så er der faktisk, ja, er det ikke det, to fairways, en nærmest en til forhånd og en til baghånd, hvor man kan komme lidt op til kurven. Og igen ser vi, ja, de her greens her, som er godt beskyttet af træer. Og det er sådan et hul, som har været, det har været lidt kortere før, men så var der til gengæld flere træer i vejen. Men eftersom at dem, der står for skoven dernede, har fældet en del træer, så har de gjort hul længere. Hvilket også har gjort det lidt sjovere, vil nu måske også mene. Netop fordi man kan få lov til at pumpe lidt her, men stadigvæk skal have lidt præcision på. Ja. Yeah. Og præcision har vi ikke lige set endnu, desværre. Thomas, lige når vi ser det. Lige når vi ser det her. Godt kick. Så han ender egentlig. Ja. Han ender egentlig OK. Og det er også meget fint noget, ja. Ja, det er ikke. Altså, jo, man kan kaste hårdt og langt fra tien. Men igen, så er det godt at komme ned i gabet her og få nogle gode meter på. Og Hugo er simpelthen med et super heldigt kick, der sender ham fremad, i stedet for til venstre. Ja, så han ligger i Julius' jump putt range nu. Ja, her det er så, lad os sige, bagvejen. Dronen fra venstre område. Hvis man kan, så kan man tage den der vej også i stedet for. Ja. Rigtig godt kast. Det er bare de der træer der, de står bare altid i vejen. Men vi vil også helst, vi vil også gerne have dem jo, stadigvæk. Ja, det ville være træls, hvis de ikke var der, så skal man. Ja, det er Julius Drive der endte der, og nu ja, jumper der op til kurven og. Og et stykke forbi desværre også. Mille kan altså også noget. Altså selvom han er i 40'erne, så er han altså stadigvæk en stærk ung mand. Ja, han må have spillet discgolf mange år nu. I hvert fald lige så mange år som mig. Jeg tror vi startede med at spille Danish Tour sammen i 2015. Ja. Jeg har i hvert fald et klip fra Randers, som bliver brugt en gang imellem stadigvæk. For dem der kender det. Jeg anede ikke, hvad det skulle være i 2015. Vi ser dem rydde op på det her ellers rigtig flotte hul. Simon kommer lige med en birdie. Det var det, du sagde med 8 ud af 10 gange, så bliver det i. Så nu har han smidt den ud over 2 gange, og nu ja. Bliver de så i. Ja, nu. Jamen, hul nummer 15, par 4 hul, 151 meter. Det er sådan et hul, der er blevet gjort længere, både i forbindelse med, at man havde planlagt at gøre det lidt længere, fordi der var en lidt federe kurveplacering længere nede. Men så er der blevet fældet rigtig meget. Noget af det er faldet i storm, men noget af det er decideret blevet fældet også. Så det, der før var sådan en rigtig snæver fairway, som vi lige fløj forbi her, er blevet gjort til en 4-sporet motorvej. Og så står kurven hernede til allersidst lidt beskyttet stadigvæk. Så det er sådan lidt, det er sådan et hul. Det kan du sikkert sige noget om med statistikken, men man skal rundt om hjørnet her. Kommer man rundt om hjørnet i drivet, så er birdie-chancen god. Kommer man ikke rundt om hjørnet, så er der ingen birdie-chancer. Ja. Hul 15. Der er 3 birdies for runde 2 i MPO. Puh. Og det spiller som det fjerde sværeste hul med en statistik på 4,53, så det spiller relativt langt over par. Ja. Og det er netop, ja, fordi at landing zone, den er også igen, den er meget specifikt, men man skal ikke nødvendigvis kaste langt for 10, men man skal sørge for at ende et godt sted, ja. Så man netop kan angribe green. Silas der får desværre ramt fra den side. Ej.
kommer så ud i, ja, i andet kasttag. Og det er sådan lige lidt kortere end det der, man sådan gerne vil lande i, i sit drive i hvert fald, for at have birdie-chancen. Ja, det er den lige præcis nemlig. Så. Og selv når man ligger, og selv hvis man, ja, ligger perfekt der, så kan man jo se, at, at kurven er stadigvæk godt beskyttet dernede. Og det her, det er sådan bare en... Hold, det er en vanvittig forhold. En sindssyg forhold. Og ja, nu får vi ikke lige, vi får se, hvor, hvor tæt han ligger, hvor langt han har tilbage til kurven, når vi lige kommer tættere på. Men ja, sygt forhåndskast i hvert fald. Thomas tager træer igen, og Simon finder også træer. Man kan se, at træerne de bløder lidt, især lige der. Ja. Julius med et så smukt indspil. Ej, Silas. Dunk. Det er altså... Der er ikke noget... Altså, jo, der er måske noget værd, men det er træls at spille discgolf, når man tager det ene træ efter det andet. Ja. Det er, så, altså der er ikke noget, der er mere demotiverende. Når man laver et flot kast, som bare bliver taget af træ. Man ser aldrig flightet færdigt. Man kommer ikke, man får ikke de meter, man gerne vil have. Og det, ja, altså det, ja. Når man så forvejen måske er på det lidt dårligt, og så gør det oveni, så kan det blive en hård runde. Hashtag relatable. Ja, Simon! Og Simon er glad for den der også. Det er altså lige på kanten af cirka lidt, men det er et flot pot stadigvæk. Ja, det var Milnes upshot der, så easy bird. Det må være en af de tre birdies, der var. Det er en, hvis jeg skal nævne to andre, så det er Mads Skibsby og Bernhard Enevoldsen. Det er, og så Mille. Det er de tre, der har som birdie. Og både Mads og Bernhard kan jeg allerede fortælle nu, at vi i hvert fald kommer til at snakke om det senere. Hashtag spoilers. Vi kommer til hul 16, par 4, 186 meter. For en gang skyld faktisk åben fairway. Nu har vi lige været igennem en masse skov. Nu kommer lidt ud af det åbne. Vi har OB langs venstre og OB dyb. Landingszonen, ja, lad os sige her omkring et eller andet sted. Og så vil man egentlig, så skal man lige ind igennem det her gap her. Og så gemmer kurven sig herinde. Det er også igen et placeringsskud, man skal lave fra 10. Man skal både kaste langt, men man skal også lande godt. Det skal jo siges, at det du omtaler som OB, det er det spil som hazard. Det vil sige, at man spiller videre med straf derfra, hvor man lander. Så frem man lander videre i det. Langsomt, hvis vi cut roll over på kanten og ud til OB'en og laser. Og det er lige også OB, så. Ja. Men det er, altså det er jo det, vi er vant til at kalde det jo, at det er en OB-linje. Men det er bare lige for at præcisere, at man kan stå videre med varme straf fra der, hvor man lander. Meget flot. Meget, meget flot. Ja. Og Julius her, som for flere huller siden, ligesom havde, som man siger, forladt chatten, havde meldt ud, at han ville prøve at angribe kurven lidt mere direkte i et spinkelt forsøg på at lede efter en disk, som han havde smidt væk tidligere på samme måde. Og jeg kan allerede afsløre nu, at vi ser ikke hans upshot derfra, hvor han lander. Men vi kommer til at se hans putt. Ja, altså... Hvis du kommer langt nok, så er der nu åbning op til kurven derinde. Men hvis du ikke kommer langt nok, så er det rigtig, rigtig tight rough. Men ja, det er det risky play, Jules, han kommer, men som du siger, han har forladt chatten. Så det kommer meget flot ud der. Det er Silas drive. Ja, for de fleste, så er det jo et... Forsøger man at gå op over, men der var ikke rigtig højde nok på, da han lander. Men han kommer igennem en eller anden årsag og ligger tæt pot. Altså, han har en pot. Det er tricky pot, men der er et pot. Ja, Simon er kommet til at slippe lidt højt. Men ja, her er simpelthen meget, meget flot kugleplacering derinde. Så Thomas finder et træ igen. Og der kaster Milne, han kaster sig for hazard. Ja. Så han har så et strafslag for at ligge derude. Ja, lige præcis.
Men er meget, meget, meget fint indspil her. Og Simon. Og det ser simpelthen ud, som om han har flyvet igennem kurven, men han ligger i virkeligheden en lille smule kort. Ja. Eller tæt på i hvert fald. Og her der når jeg lige nøjagtigt at fange Julius' putt. Det burde i virkeligheden være et New Disc Highlight, men det er simpelthen, jeg har ikke andre vinkler af det, og ja, det er bare et sygt fuck på af Julius. Ja, virkelig godt. Sådan en rar måde ligesom at, altså runden er ikke slut endnu, men det er i hvert fald en god måde ligesom at få det rundt af på. Jeg tror, så det lige giver lige noget selvtillid i hvert fald. Så bliver det ellers ryddet op. Silas får sat. Silas får faktisk sat sit putt derovre også. Vældig flot putt. Hul nummer 17. Et par tre hul. 96 meter. Og igen er der noget hazard herude til, til venstre, som, som man deler med, deler med hul 16. Som vi lige så. Og det er sådan en, det er sådan en tricky green, fordi nogle gange så skipper man rigtig meget hernede, og andre gange så, så dør disken bare. Så det kan godt være lidt, det kan godt være lidt svært at vurdere, om drivet er rigtig godt. Specielt fordi man ikke lige helt kan se kurven fra, fra tistedet. Ja. Yeah. Men egentlig, sidste år der blev det spillet med OB. Og jeg synes egentlig, at det, ja, det giver mere mening, det er hazard. For det gør, at man er lidt mere tilbøjelig til at, ja, til at prøve at komme godt afsted. Fordi ellers så kaster man OB rigtig tidligt. Så jeg synes, det er fedt at gøre det her så. Helt sikkert, ja. Og vi så også, nu så vi på dronen, at den stod på en forhøjet, at det var en forhøjet kurve, men det er droneskud fra sidste år, som sagt. Og mine her kommer lidt op til at ligge i OB'en, og, eller i ja, hazarden, og ville have været, skulle have været gået meget langt tilbage, umiddelbart. Men så ender den lige indenfor, ser det ud til. Ja, og det var, altså det havde været par safe det der, og var det, skulle det have spillet OB, så havde han jo ikke haft andet at gøre end at have et upshot, og så i hvert fald gå efter en sikker bogey, der kunne han have reddet par. Silas han får lige tændt potteren her til sidst, ja. og prøver at stoppe en blødning. Skal vi se om Simon også kommer til. Hold højt. Det var press F to pay respect. Altså, de er glade, når de sætter på sådan. Det. Jeg forstår det. Jeg har så meget sympati. Ja, de får ryddet op her til sidst, så vi kommer til det sidste hul. Vi har hul 18, par 4, 156 meter. Alt vand er OB, og der er nogle, selvfølgelig der er en OB-pæl herover, som vi ser. Så man kan ligge op, så man ender inden omkring lige her, hvor dronen ligger. Og ellers så kan man angribe kurven og gå efter eaglen. Der er også et meget velplaceret træ, sådan lige i vandkanten, som gør, at man ikke bare kan kaste lige på, men man skal kaste noget flex eller rundt om det træ eller lignende. Og nu siger bare René, jeg synes, det her det er et af de fedeste hullande huller. Ja, det er, altså, det er et kanon fedt afslutningshul. Netop fordi man står med det her, altså den her, ja, jeg ved faktisk ikke lige helt, hvor meget man skal kaste. Er det 110 meter, man skal kaste over vand, hvis man går direkte på kurven? Ja. Og 100, altså man skal kaste de fulde 156 meter, hvis man angriber kurven med det der, med den der lange hejser udenom. Nu har jeg set både Filippe og Sebastian Pauli gå med sådan et flip-up shot, altså hvor de kaster direkte over mod spotteren derovre, og så den flipper op og ligger op af fairwayen derop, men ofte så går man jo efter den der sikre hejserrute udenom. Jo, sikker. I anfølgelsedegn. Ja. Men der skal man altså kaste de fulde 156 meter. Det er altså ikke mange, der kan det. Ja, altså det er også bare fedt, fordi at, altså det er hul 18, og hvis scoren er tæt, så skal der tages nogle beslutninger. Ja. Så det er altså det er virkelig. Og så er det en forhøjet gå sidst, som også kan være lidt tricky, jo.
Og så i forhold til sidste år, så nu kan man se den lille tørt græs, der står der. Det er jo der, hvor kurven normalt står, hvor den egentlig stod indtil et par dage før turneringen. Men TD Michael Schwebs besluttede sig for at rykke den tættere på vandkanten. Det kan man have sin mening om. Jeg er personligt ikke super meget fan af det, fordi det giver nogle akavede situationer i, på putting green, men der er måske nogen, der godt kan lide det, og det er... Ja. Jeg synes, den er måske lige lovligt tæt på OB'en. Men, og Julius så er han vælger simpelthen at gå efter den velvidende, at chancen for, at den kommer til at ligge i vandet er ret stor. Og Silas prøver også lige det der. Det var altså godt. Ja. Og jeg tror, det var, altså... I hvert fald den meget sigende kommentar for den her runde her, at de fleste af spillerne har desværre haft nogle ret uheldige oplevelser med de her kurve her. Jeg ved ikke om det bare er kurvene i Vojens, der er noget med, eller om det er bare den her type kurve generelt. Det er sgu en parkkurve, synes jeg, at det ikke, altså det er ikke tomme på dem. Altså nu har de jo heller ikke på det dead center, men de har haft nogle crazy spillouts. Det har de. Han blev rigtig så. Men ja. Ja. Ja, har man siddet og fulgt lidt med på scoren, så har det i hvert fald ikke været... Det har i hvert fald ikke været en af de mest oprivende finale kort, det her, eller hvad hedder det, lead cards. Det her, desværre. Vi ser, Silas er gået 4 under, og så resten er faktisk gået par eller over. Ja. Og det betyder simpelthen, at når vi kigger i den samlede stilling, som vi kommer op lige om lidt, så vil man kunne se blandt andet, at Mads Skibsby, han er gået 11 under, og ligger nu på en anden plads efter anden runde. Bernhard Enevoldsen 6 under, Sebastian Pauli 6 under. Det er simpelthen de 4 øverste, vi kommer til at se på lead card, som bliver det næste video, som vi skal lave commentary på. Så for nu vil jeg bare have lov til at sige tak til alle jer, der supporterer på Patreon. Det er med til at betale benzin, det er med til, at jeg kan betale sådan en som Jonathan. En lille bitte smule lommepenge for at tage ud og hjælpe mig med at filme. Der er nogle enkelte personer, der har sendt mig nogle donationer direkte på MobilePay også. Det er også meget velkommen til. Det er tak. Der er plads til jer alle sammen. Og tak til dig, Rasmus, fordi du gerne vil lave kommentarer på det her. Tak fordi jeg var med. Det er super fedt. Så slutter vi lige af med et lille droneskud fra sidste år. Derværende formand, Dennis Thyssen. Fandt det lige, jeg kan vide. Jeg synes, det skal med. Tak for den anden gang, Rasmus. Vi ses i runde 3. Det gør vi.